Vil du gerne være lykkelig uden grund? Vil du gerne vågne op om morgenen og så bare tænke, det her det bliver en god dag, og hold da op og har egentlig bare et godt liv, og der er egentlig ikke rigtig noget, som jeg er utilfreds med og vil ændre. Du kan godt tænke dig at have følelsen af at bare kunne rumme andre mennesker, og selvom andre mennesker er i dårlig humør, at det så ikke går dig på, at du ligesom er i stand til at håndtere andre menneskers humørsvingninger, og så bare smile og prøve at hjælpe dem, og så bare sige, nå ja, hvad så? Mit navn er Michael Eriksen, og jeg er medstifter af firmaet Inspire to Move. Vores vision i firmaet det er at inspirere dig til at gøre noget ved de ting, du ellers går og brokker over. Til ikke at stille sig tilfreds med at være fanget i de samme mønstre og reagere på de samme uhensigtsmæssige måder over de samme negative ting. Men egentlig bare tage ansvar for dit liv og få det bedste ud af den tid, du nu har her. Jeg har selv haft stress rigtig tæt ind på livet, og gik også ned med angst og depression her i december 2009, grundet stress. Så jeg har været hele turen igennem. Jeg har været dernede, hvor det ikke var sjovt, og hvor jeg ikke kunne se noget positivt i nogen som helst ting. Og det var en skræmmende tanke, en skræmmende følelse, fordi det at være ude af stand til at selv at kontrollere mine egne tanker, det var væmmeligt. Så jeg ved godt, hvordan det er at ikke at have det godt. Men jeg ved så samtidig også, hvordan det så føles, når man kommer ud på den anden side, og man faktisk har lært en masse af de ting og de erfaringer, som jeg har været igennem. De erfaringer kunne jeg rigtig godt tænke mig at dele med jer, med dig, som sidder og lytter, og inspirere dig til også at turde til kampen op, i stedet for at stille dig tilfreds med, at tingene bare er, som de er, og at du går rundt og brokker dig over de ting, som du rent faktisk godt kan gøre noget ved. Jeg har gjort det til mit mål at forsøge at ligge så tæt på en 10'er på lykkeskalaen som muligt, og ikke binde min lykke op på eksterne faktorer. Og det gør jo også bare, at hvis man når derhen, hvor du ikke længere er afhængig af andre eksterne ting for at du skal blive lykkelig, så er du også pludselig fri til selv at håndtere de situationer og få det bedste ud af den situation, du nu sidder i. Således at du ikke længere baserer din lykke på de omstændigheder, du befinder dig. Næste skridt for dig er så at følge os på Facebook og trykke like på vores side. Så kan du følge med i alle de spændende tiltag, vi kommer med. Vi sørger for at lave en masse nye foredrag og workshops, således at vi vil undervise og motivere og inspirere dig til at tage ansvaret for dit eget liv og gøre de ting, som faktisk er bedst for dig, som gør, at du bevæger dig i den rigtige retning mod lykke. Jeg vil gerne have lov til at sige mange tak for opmærksomheden, og jeg håber, at vi tales ved en dag, og at du tør at tage skridtet og melde dig til en af vores kommende kurser og workshops for at udforske nogle nye sider af dig selv. Det har du faktisk fortjent.